Men hvorfor er isolation nødvendigt for unge? Hvis man bliver varetægtsfængslet i isolation, så er det, uanset om man er ung eller 18 eller mere, så er det fordi man har begået en meget, meget, meget alvorlig forbrydelse. Typisk så skal der være 6 år i strafferamme. Så det vi er oppe i noget drab eller drabsforsøg eller meget, meget, meget alvorlig vold, hvor man måske har anvendt våben, eller man har sat ild til noget. Det er også meget alvorligt. Hvis man så bliver anholdt af politiet, efter man har gjort det eller mistænkt for det, så vil politiet typisk lave en fremstilling i retten. Det vil sige, at man bliver sat foran dommeren inde i retslokalet, og så vil politiet fremlægge de beviser, man har samlet. Og så hvis man ikke har samlet nok beviser endnu, men stadigvæk mangler noget i efterforskningen, eller man mangler måske at afhøre nogle personer, det er slet ikke sikkert, at man har helt klarhed over, hvad der egentlig er foregået. Så er det, at politiet kan anmode dommeren om at få varetægtsfængslet personen. Og hvis det så er noget, der mangler i efterforskning, så kan man bede om at få vedkommende isoleret, indtil man har klaret det der efterforskning, så det ikke er nødvendigt at holde personen isoleret med. Det at personen er isoleret, det vil jo bare sige, at man må ikke snakke, man må ikke være sammen med andre af de medindsatte.